Godt. De fleste af jer har bestået, vil jeg så sige. Der er nogen, der ikke helt har bestået. Eller hvordan man nu siger det, ikke? En af pointerne ved det her, det var den, der stod der. Vi skal lige tilbage til den oprindelige. Så jeg kunne egentlig godt... Nej, det var ikke den oprindelige. Det var lidt snyd. Lad os nu se den oprindelige. Der var den. Det var den oprindelige, ikke? Så I har faktisk gjort det rigtig udmærket, de fleste af jer. Der er nogen, I sådan har glemt at få med af dem, der rent faktisk var der. Men det, som var tricket her, det var, at i den liste, som I har fået her, der var der nogle ord, som ikke var her, men som alligevel lå så tæt på noget, som kunne være der, at man kommer til at sætte det på, ikke? Fordi mange af de her ord, hovedparten af de her ord, ikke, de giver tanker hen imod søvn, og at det har noget med det at gøre, ikke? Og derfor er ordet søvn, det var faktisk ikke på listen, men når man sådan skal kategorisere, hvad det her det drejer sig om, så dukker søvn op, og derfor så kommer man til at sige søvn. Så folk vil faktisk langt oftere finde på nogle ord, som slet ikke var der, hvis det ligger inden for den der samme kategori, når de finder dem, ikke? Og det er et af de pus, som vores hukommelse kommer til at spille os, når vi laver de her tests, at vi simpelthen kommer til at kategorisere tingene, og så husker vi det, som passer til de kategorier. Ikke? Og det er der, hvor tingene de bliver farlige, fordi det har sådan noget at gøre med, hvor meget man kan stole på vidneudsagn i retten. Ikke? Så hvis folk de går rundt med nogle voldsomme fordomme om, at forbrydelser, det er altid nogen, der er sådan lidt mørke i huden og sådan noget, ikke? Så bliver det lige pludselig det, de husker meget, meget tydeligt. Ikke fordi de er onde mennesker eller noget, men det er ligesom den kategori, ikke? Og så er det nok der, man får det passet ind. Så det er meget, meget nemt at komme til at huske noget, der er forkert, fordi vi har den der mekanisme, der gør, at vi så gerne vil kategorisere tingene for at kunne huske det. Ikke? Og det er også et af de hukommelsestrik, der trods alt er. Ikke? Det er at i stedet for at huske de enkelte ting, så prøve at få dem kategoriseret ind i noget, som giver mening på en fornuftig måde. Ellers så bliver det vanskeligt at huske på en fornuftig måde efterfølgende. Ikke? Så for eksempel de der telefonnumre. Ikke? Det er vanskeligt at huske det som 7082, eller hvad det nu kan være. Ikke? Der er det meget nemmere at sige 7082, eller måske endda 708 eller andet, og så få det lagt ind i nogle chunks, der er lidt nemmere at huske. Ikke? Det er også den måde, vi, når vi har lært at læse, så behøver vi ikke at sådan, tage hvert eneste bogstav for sig, så kaster vi et blik på linjen, og så meget ofte, så er det ikke engang ordet, vi læser, så er det mere eller mindre hele sætningen, der ryger ind som en chunk i sig selv. Det er faktisk også inden for motorisk læring, det samme vi gør. Vi starter med at have delelementer, som vi kan, og så efterhånden, som vi bliver rigtig gode til tingene, så kan vi lave større bevægelser lagt ind som et enkelt motorisk program, hvor det hele det hænger sammen på en effektiv måde. Ikke? Så det spiller ind hele vejen, og det er det, der faktisk karakteriserer en eliteudøver, hvad enten det drejer sig om at huske telefonnumre, eller læse hurtigt, eller præstere på et højt niveau inden for en eller anden form for idræt. Det er faktisk evnen til at få en hel masse information bragt sammen til en stor chunk, som man kun skal huske som den chunk, frem for at huske de individuelle informationer i det. Ikke? Så det er det, det egentlig afspejler det her. Hurtigt frem igen. Og nu røg jeg tilbage i dansk. Det er forfærdeligt. Sikke noget. Der var vi. Spørgsmålet er, om vi lige skal holde en pause igen. Ikke? Det, jeg vil fortælle om nu, det er noget af det allermest spændende, synes jeg. Og derfor så vil jeg ikke forholde... Det er ikke noget, der er i lærebogen, men det er til gengæld noget af det allersjoveste, der er dukket op for nylig. Og det synes jeg ikke, vi kan lade være med at tale om. Så lad os holde en pause, og så...